Yes, så i dag vil vi gerne lave et bevis for vores andengrads ligning her, og så samtidig komme frem til, hvorfor de herover giver mening. Så vi starter af med at skrive ax i anden plus bx og plus c er lig med 0. Og så får vi en rigtig god idé, som er at gange alle ledene med 4a. Og så får vi en sætning her, som hedder 4a i anden her. Og så får vi x i anden plus 4abx plus 4ac er lig med 0. Og så vil vi gerne have vores 4ac væk, så det minuser vi på begge sider her. 4 minus 4ac på begge sider. Og så får vi 4a i anden, x i anden plus 4abx er lig med minus 4ac. En anden god idé, og det er at plusse med b i anden på begge sider af lighedstegnet. Så nu kommer der altså til at stå 4a i anden, x i anden plus 4abx plus b i anden er lig med b i anden minus 4ac. Og nu kan vi se noget, og det er det her henne. Det er præcis sådan, man kommer frem til diskriminanten. Og det her, det er 3 kvadrater, det samme som 2ax i anden. Og ligeledes er det herhen, det er bare en lidt anden måde at skrive det på, så vi kan skrive sådan her. 2 gange 2a x plus gange b. Og det kan vi altså også skrive sådan her. 2ax plus b. Og så sætter vi parentesen i anden, og det er så lige med diskriminanten. Og nu er der så nogle forskellige løsningsforslag, alt efter hvad diskriminanten er. Den første mulighed, vi har, det er, at diskriminanten det er et negativt tal, altså under 0. Og vi ved jo, at ifølge den her sætning, så er d lige med 2ax plus b i anden. Og hvis det her skal give et negativt tal, det kan det ikke, fordi alt i anden vil altid give et positivt tal, da negativ gange negativ er lige med positiv. Så derfor så har vi 0 løsninger. Men vi har også en mulighed, at det er lige med 0. Så hvis d0 er her, så skal det herinde også være 0. Fordi det eneste, der er ganget med sig selv, giver 0. Det er 0. Altså har vi en sætning, der ser sådan her ud. 2ax plus b i anden er lige med 0. Og så det vi gør, det er, at vi egentlig bare vil have x til at stå alene. Og derfor så dividerer vi med 2a på begge sider. Og vi tager b og trækker fra på begge sider. Så vi har en form, der ser sådan her ud. X er lige med minus b divideret i 2a. Og så har vi en tredje og sidste mulighed, og det er, at diskriminanten er over 0. Og det vil altså sige, at der er 2 løsninger. Ja. Og her kan vi så skrive igen det her 2ax plus b. Og så ved vi, at når vi skal finde de 2 svarmuligheder, de 2 rødder, så skal vi sige plus og så minus i den anden løsning, kvadratroden af diskriminanten. Og her vil jeg så gerne have x til at stå alene. Derfor så minuser jeg allerførst b på begge sider. Og nu kommer der altså til at stå minus b. Så den hedder sådan her. 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten. Og nu vil jeg jo gerne have x til at stå alene. Så derfor dividerer jeg med 2a på begge sider af lighedstegnet. Så går 2a ud med hinanden her, og x står alene. Og så har vi altså bevist løsningen for, når der er 2 enheder. Og således afsluttede vi vores bevis.